ubetinget af landmændenes forbedringer af klima og miljø, og ifølge organisationen Landbrug og Fødevare kan modellen komme til at ramme de danske landmænd hårdt. For kommissionen lægger nemlig op til at belønne tiltag som brakarealer og levende hegn. Det er ikke noget, de danske landmænd har arbejdet så meget med. Til gengæld er de i europæiske topklasser med hensyn til at holde deres nitratforbrug nede, som følge af den strengere danske lovgivning. Det, at der skal tages noget jord ud til en målrettet indsats, det er ikke i sig selv noget væsentligt problem for os. Men det er vigtigt stadigvæk at holde fast i, at de mange områder, hvor vi i dag er foran, det skal også tælles med, når man skal stille krav frem. Så skal vi en tur ud til det hele handler om, nemlig ud på landet til dig, Vinnie Lausen. Ja, fordi jeg er på Djursland her med udsigt til marker, med Angus kødkvæg, med gulerødsmarker herover, og jeg står sammen med landbrugsrådgiver Kurt Skovsted. Jeg ved, du mener, at de her 200-400 millioner, som det kan koste landbruget om året i reformer, hvad betyder det for landbruget, hvis man mister de penge? Jamen det betyder jo, at den kasse, som i forvejen er ved at være tom, den kommer til at klinge rimelig hult. Den er tom. Men hvorfor skal samfundet bekymre sig om det? Altså er det ikke et privat økonomisk problem? Altså betydningen af dansk landbrug er enorm for vores eksport og vores eksportindtægter. Og det betyder, at hvis ikke vi kan holde liv i den eksport, jamen så mister Danmark konkurrenceevne og dermed indtjeningsmuligheder og arbejdspladser. Nu det her, som vi ser, jo bare et hobbylandbrug, men du er jo i virkeligheden rådgiver for landmænd, som står i økonomiske problemer, og samtidig bliver du også hævet ind af bankerne af og til, for at give et godt råd til, hvordan man får økonomien op at stå. Hvad er det for nogle landmænd, der har hårdest ramt i øjeblikket? Altså, jeg vil vurdere, at den hårdest ramte gruppe, det er yngre landmænd mellem 28-30 år og til 40-45 år gamle. Og det skyldes, at det er landmænd, der er blevet etableret, altså som har startet som landmænd inden for de sidste 4-5-6 år, hvor man kan sige, at højkonjunkturen var, og hvor prisen på jord var allerhøjst. Hvad er så medicin? Hvad skal der ske? Vi er desværre kommet i en situation nu, hvor vi er nødt til et eller andet sted at få skilt forne for bukken. Vi er nødt til at finde ud af, hvilke landbrug skal overleve, og hvem skal ikke være fremadrettet. Og det skal sikre, at, og jeg vil vurdere, at det er omkring 20-25%, som vi er nødt til at sige farvel til. Som simpelthen ikke kan drive et rentabelt landbrug længere? Som med den gæld, der er, aldrig får næsen ovenvand. Og det betyder, at de 80% eller 75%, de er jo begrænset tilsvarende, fordi der er en usikkerhed på landbruget. Så de 80%, som egentlig skulle være her fremadrettet, er også begrænset der ikke kan låne nogle penge til at kunne udvikle sig. Men hvem skal rette op på det? Hvis bankerne ikke har nogen penge, så kan de jo heller ikke rigtig låne nogen ud. Det her, det er noget, der skal ske i fællesskab mellem landmændene, banker og realkreditinstitutioner. Og det er nødvendigt, at man sætter sig sammen og finder ud af at få givet en klar melding til de landmænd, som ikke skal være her fremadrettet. Meget hurtigt. Hvad gør vi? Hvordan afvikler vi til alles bedste? Og hvordan sikrer vi så, at driften af ejendom og dansk landbrug, det fortsat kan bestå med den høje produktivitet, som vi har i dag. Tak skal du have. Og Kurt Skovsted, han skal faktisk til Nordvestjylland i morgen og netop rådgive en af de unge landmænd, som står i en dyb gældskrise. Lød det fra Vinnie Lausen. Tak skal du have, Vinnie. Om små 2 timer, der afgør højesteret, om den 41-årige bandeleder Fisk fra Vollsmose i Odense skal udvises fra Danmark.